Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi en challenge sammen med Fondok. Og det er simpelthen en af de close encounters, som er i squats. Vi spillede så i duo, fordi der er ikke skilt ved matchmaking, så det er ikke umuligt overhovedet. Men det vi gjorde, det var, at vi spillede uden jetpack. Og så er der nogen, der måske synes, at det er nok meget nemt. Det er det ikke. Når alle de bare flyver rundt, og de er hurtigere end en på en jetpack, så er det svært. Og det, ja, det var lidt svært at regne med. Men det gik sådan okay faktisk, så får nogle klip til det her. Hvis I skal købe noget ind i itemshoppen, så er der lige en kæmpe hashtag reklame fra mig selv her, som jeg meget gerne bruge koden KØNNE. Så det kan være, I skal købe den her fine pack, som jeg spiller med i dag. Den er faktisk mega nice. Jeg tror, den koster 2500 V-Bucks eller sådan noget. Så får man 3 skins med 2 styles til hver. Mega nice, mega nice. Og så pickaxe, ja, de koster vist 1200. Dem køber jeg også. Ikke lige så fedt. Jeg kan rigtig godt lide crowbaren, og den er den også udmærket. Den der, den kan jeg ikke så godt lide. Men vi spiller sådan lidt igen med det hele. Ja, så kode KØNNE, hashtag reklame. Og så må du selvfølgelig også godt like videoen og abonnere på kanalen, hvis jeg løfter det. Ja, lad os komme i gang. Vi finder på den challenge. Okay. Godt, du forberedt. Ja. Jamen det, altså, det er sådan, man ruller. Ikke? Okay. Altså, hvorfor bruge tid på at forberede sig, når man kan... Ja, jeg var lige ved at sige, at man kunne lade som om, man var forberedt, men... Det er ligesom alle mine eksamener i folkeskolen. Det var bare... Jamen det er præcis. Og på gymnasiet egentlig også. Det var også bare... Ja. Så der er jo sådan noget, der er jo sådan noget close encounters. Ja. Så jeg tænkte, man kunne gøre noget af det her. Det kan vi sagtens. Man kunne lave, altså vi kunne, at man kan jo altid, der er jo jetpacks med og sådan noget, så man kunne altid lave sådan en kæmpe skybase, ikke? Ja. Jeg spillede det, dengang det var i duo, nu er det så squats, men det gør ikke nogen forskel. Der er ikke skill-based matchmaking i det, så man kan godt duo squat i det. Der er helikopter med. Så de games, jeg har spillet med det, der er det altid en eller anden, der til sidst sidder i en helikopter. Så det er svært at skybase, for når de så splifer de bare en. Ej, vent, jeg har en sjov idé. Åh nej, hvad så? Jeg ved ikke, om den er mulig, vel? Ja. Men hvad nu, hvis vi siger, at vi spiller close encounters, ikke? Ja. Men man må ikke bruge shotguns. Der er kun shotguns. Præcis. Hvordan, altså der er ikke engang klinger, så du kan ikke ramme folk i luften, ellers. Er der kun shotguns? Altså, er der nades og shockwave grenades? Altså man kan spille close encounters uden at bruge jetpacken. Okay, close encounters uden jetpack. Ja. Men med shotguns. Ja, altså, ja. Så hvis man sådan okay, så hvis vi skubber nakken ind i en helikopter til sidst, så må vi jo sørge for, at vi har nogle shockwave nades på os, eller sådan, vi kan redde os selv. Det er nemmere end uden shotgun. Jamen, jeg troede, at der var nogle flere guns. Ja, det er bare shotguns. Men det kunne være sjovt, hvis der var klinger, for eksempel. Så kan man jo godt ramme folk i luften med en klinger. Det er ikke at flyve. Nej, det gør vi ikke. Det er simpelthen ikke flyve. Det er også sundere at gå, så... Kommer det egentlig til at være skidt? Altså, det er jo sværere, fordi alle andre de flyver rundt. Ja, det er godt ikke nogen forskel i lobbyen, fordi du får den ikke ind i game, men princippet er det samme, det er rigtigt. Runder man her med en... Ja, jeg tror ikke, du kan smide den. Jo, man kan godt smide på vej ned, skide godt. Første forsøg, det er vi i gang med. Første forsøg er mange, tror jeg. Ja, det tror jeg nemlig også. Men der er alle shotguns med i det her. Okay, så også... Okay, men hvad fanden er bedst så? Jeg tror, det er godt både at have en... Måske en pompe og en charge. En af de to, og som en combat. Så man kan, der kan sådan lidt på range. Okay. Lana. Oh, det er godt. De mast der, de dem vil jeg gerne af. Prøv klart shockwave nades, dem tror jeg er rigtig godt at have med. Ja, også det. Og harpun, der er sådan en harpun, det kan man også bruge til at hive dem ned jo. Det er rigtigt, det kan du også godt. I finder den shotgun der, jeg har en blå tag, det må den er oppe i hjørnet, den er lige derovre. Og derovre, okay. Ah, det ligger en grøn tag. Og det er en charge shotgun. Hvad? Jo. Der ligger en grøn tag. Skal du have hjælp? Det er der, hvor du peger, der ligger der ligger den grøn tag. Jamen, det var jo overhovedet ikke der, hvor du havde markeret, jo. Det er fordi, du har sat den forkerte marker, det er jo ikke min skyld. Åh, den er nede her! What the fuck? Sådan der! Wow. Wow. Knocket en. Hvor er de henne? Okay. Ingen hund, ja. Jo, der har hun ikke bedre våben. Hun har en guldchart. Skid dig. Den lægger jeg ned. Han skyder ikke. Er der? Hvad? Hvordan rammer han? Hvad? Han rammer mig? Han stod bare og skød. Jeg ved ikke, hvad fanden han lavede. Au! Nå ja, du skal ikke stå helt. Ja, det er også højt. Hallo?
Ah, der er en lærer. Gider du? Jeg tror, jeg har det på fornemmelsen, at du prøver at dræbe mig her. Jeg gjorde ingenting. Det var dig, der stillede på bålet. Men jeg ved ikke rigtigt, om jeg er enig. Du kan prøve at stille op på bålet igen, så kan jeg gå væk. Så kan du se. Nej, okay, okay. Mm. Okay. Der er en helikopter deroppe. Ja, yeah. Skal vi lige snipe den? Godt snipet. Ja, det var helt 0 damage faktisk. Tror du, de kommer ned til os, hvis vi... Noget siger mig, at de bare bliver på den helikopter og håber på, at de vinder på det, men... I don't know. Ja, yeah, okay. Hvordan kommer man ind, når man bygger? Du bygger. Det er ligesom en smart feature, man kan i det spil her. Så kan man lige... Det er slet ikke... Altså, det er nyt. Ja. Nyt. Dagen, de ser mig. Dagen, de ser mig. Dagen, de ser mig. Oh my god. Det er ikke i dag. Nogle steder, man ikke kan bygge der. Ja, det er der, jeg er pænt meget død her. Altså, det bugger lidt. Jeg kan ikke nå ind her. Det er lidt uheldigt. Ja. Det var første forsøg. Ja, af mange. Igen. Af mange. Af mange. Første forsøg. Hvor mange forsøg gætter du på, vi skal bruge? 57. Ej, vi skal 4-5 stykker, så tror jeg, så er den der. Så er den der, okay. Ja, men okay, men du skal have et gæt. 4 gange lykkensgang, det siger man. 4 gange lykkensgang. Okay, ja. Jeg gætter på... Jeg tror kun, vi skal bruge 3 gange. Okay. 3 gange. 3 gange, okay. For når du snyder... Jamen, det gælder alligevel, du gik op i. Det er snyd, det er hacks. Er du forsøg? Hvor skal vi lande? Vi skal til flæsten. Fordelen ved den her challenge, det er, at man har et ekstra slot i sit inventory. Det er selvfølgelig rigtigt, ja. Ja, så vi kan have ekstra mange shotgun. Ja, det ved jeg ikke, det tror jeg måske mere det healing, man skal have lidt mere ekstra i, men... Nice. Very nice. Havde din charge? Ja, det havde de. Skal man lige... Skal vi lige lege milen her foran nok lige? Ej, jeg flyver ikke med den, bare rolig. Ej, du er tæt på. Ellers havde hele den her challenge bare været ødelagt. Det er rigtigt. Hvem bruger du? Ej, tak! Wow! Okay, det nice. Var... Nå, så vi har skyder lige op og ned. Ja, heller ikke med det. Jamen, hvor går turen så hen? Jeg ved det ikke, der skal bare være langt vej hjem. Yeah, yeah. Er det en sang, eller det er fra, det er fra Lille Nørd. Så er jeg meget der, lille. Wow, at du kan huske noget. Ja, det gør jeg også, ja. Men... Jeg kan da overhovedet, jeg kan ikke engang huske, hvad de hed. Jo, Jeppe og Marie. Ja, det hed de originale, ja. Det ved ikke, kan jeg danse oven på dig, fondene? Hvad? Jeg danse oven på dig. Nej, du tager fejl, det er slet ikke mig, det var din YouTube-kanal, der står der. Wait, what, no. Ja, okay. Ej, lad os bare sige det, er Bimse. Så kan vi sige, det er Bimses YouTube-kanal, det er derfor. Åh, low blow. True. Hvad laver de? Nu er der en til helikopter. Ja. Det er lidt, jeg vil ikke lige... Og der er en båd også. Er du good? Så har jeg som nej. Han lægger ham der. Han er nok. Hej. Nå, jeg skød dig. Han kommer ind i mig. Det er lidt frækt. Det er lidt frækt, ja. Den skød ikke lige. Der er helt hold op på dig. Det går, du skal prøve at komme ned. Ja. Der holder bare i bunden af en dom. Okay. Han er en maniac. Hvem fanden er brød med en dom shotgun? Det er ham der. Wow! Han er lidt crazy. Og lige sådan... Ja. Ej! Du har bygget over dig. Det er jeg. What? Han er da... Han er også dom shotgun. Den skader, mand. Han er... Ja, hvis bare holder i bund med den, er sådan virkelig lort. Det var anden forsøg. Det var anden forsøg, ja. Nu er det mit gæt. Ja. Nu kommer tredje forsøg. Ja. Jeg fik i går. Nej. En opvaskemaskine. Åh. Oh. Ja. Så den her... Jeg skal ud i et baghouse i dag og købe nogle slanger. Jeg har aldrig følt mig så voksen i hele mit liv. Du ser, hvor voksen jeg er for den gang. Hvor er det? Bag dig. Og så min masterpiece. Gør du bare helt blind, hva'?
Jeg kunne ikke se dig. Jeg var lige... Åh, min stemme op. Jeg var lige bag dig. Jeg havde sådan jeg havde et ansigt på en sten. Det er hver plan. Vi vinder. Det er en god plan. Nice! Sindssygt. Det var kaotisk. Åh, nej. Jo. Han sagde ingenting. Okay, han så noget. Fjerde forsøg. Ja. Yeah. Også kendt som forsøget. Af med jetpacken. Jeg kan godt have dig med til lige minde mig om det. Ligesom jeg glemmer det hver gang. Jeg er over ved tanken nu. Hvor er du helt derovre? Men hvad? Han ramte mig. Hvordan rammer han mig? Nej, en combat har vi skudt okay langt. Hvad? Hvordan er han ikke død? Okay, sådan der. Han død. Mest det her. Åh, shit. Nej, jeg prøver at... Jeg har fundet en pump. Han er chili! What an awardy! Ui, han død. Jeg tænker, hvor den fandt indhenter han mig hele tiden. Han havde en chili. Hua! Ups. Nice. Oh. Så ender I busken, altså. Nej. Han nok. Ja, han fik mig bare. Oh my god, man. Jeg kan ikke nå at følge med i de så hurtigt. Op og ned. Står der ikke ind i busken? Han nok. Okay, nice. Og du kan tage, ja. Ah, nu er jeg jo lidt. Wait, what? Hvad? Nå, det er, for jeg sidder i en busk, så bugger de. Nej! Hvad? Ej. Det havde jeg glemt, der var en ting. Jeg ved ikke, hvorfor det er en ting, men det havde jeg glemt, der var en ting. Flat, man. Nej. Ej, det er skam, det der, jo. Det er virkelig skam. Jeg åbner lige op. Don't mind me. Wow. Okay, du var meget uansvarlig. Ikke nok. Nice. Han er ret nærmest 75 med. Du skyder den ikke? Ej, det er uheldigt. Var det uheldigt? Jeg fik mig... Oh my god. Jeg tror ikke, der er ikke nogen, der står noget skjold. Det gør det ikke nemmere. Nej, det gør det ikke. Hvorfor de bare der spinder? Cracked again. Nice! I forvirrende, som de flyver. Han prøvede at se jer væk. Han prøvede at gå ind til dig, og så røg han bare direkte den anden vej. Direkte. Min stemme den fucker i dag. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker. Det er fordi, jeg begyndte at komme i puberteten, så min stemme den begyndte at gå i overgang. Nå, men det var da endelig også på tide. Jamen det var det nemlig. Alder er 23, så skete det endelig. Står du derovre for? Jeg står bare lige og venter. Hvor meget liv har du? Kommer det nok til at have 100, ikke? 175. Sådan, perfekt. Nice. Thank you. Du må lige vente på, at du kunne få fuld af det. Kan du snige? Ej, de røver så. Yes. Så skal vi bare en pøls? Ja, det kan vi godt. Noget. Nice. What? De var æder med low. Ja, han står healet. Han har ikke lige regnet med, at jeg kommer ud på ham der. Det virker også det, der mange, der faktisk sådan bare spiller det i duo også. Og vi møder mange hold, hvor der var to. Ja. Du skal jo regne med, Kønne. Der er ikke nogen, det er jo ikke alle, som er lige så populære som dig, jeg har helt op til fire venner. Nej, det er faktisk rigtigt. Som alle sammen spiller fuldt nu. Ja. Vi spiller jo egentlig også bare to. Ja, yeah, det er faktisk rigtigt. Det er rigtigt. Der er ingen, der gider os. Det er en helt flok katte. What? De kommer over til os. Det er et helt et andet hold. Og der er også en under os. What? Wait, det er helt... Hvad fanden sker der? Wow! Jeg ved det ikke. Ja, det må da være sjovt, han fik det at komme ikke med. Okay, han hopper bare ind i min box. Nej. Okay, what? Vi sidder og racer. Eller han kom ind. Og nu timeouter ham der. Nej, det gør han ikke. Okay. Han kæft, han lægger ham der, den nakker dig. Ja, men jeg ved ikke lige, hvad han laver. Men alligevel, så var han fuldt klar på det trick, jeg ville lave. Det var så heldigt, at du lige mangler sådan en halv sekund til din medkit. Ja. Sådan er det. Så du op i luften. Der er tre eller fire helikopter lige oven på ham der. Helikopter, fordi når vi ikke har jetpacks, så er det da egentlig meget smart at have noget, som faktisk kan flyve. Ja, yeah, men er det ikke også lidt kedeligt? Jo,
Han får den. Bare land i den. Vi det. Jeg kan ikke gå ind. Nej, jeg nåede den ikke. Nej! Nej, vent, hvad? Hvordan fik han mig? Jeg ramte... Hvorfor? Okay, fedt. Jeg rammer simpelthen den der helikopter i stedet for ham. Men ja, han kunne sagtens ramme mig. De er bare flotte. Jeg vil også se, om han er venlig. Og så hvis han begynder at skyde, så nakker vi ham. Han flyver. Han flyver. Mate, kom tilbage. Han flyver, han flyver. Ej. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan ramme ham. Åh, han skyder. Ej, han er pissefarlig nu. Han dør. Prøv mig bare for venner. Ja, jeg kunne se, han fløj bare. Ja, der er to på det, der er to på det. Okay, fuck. Den ene er skældet. Jeg har ikke blevet mad. Ja, det er win, ellers er det ikke en challenge. Nope. Ja, det er det jo, men det er ikke en completed challenge. Det er rigtigt. Klar? Ja. Er den rigtig skørt? Nope, selvfølgelig ikke. Men fik du dem begge? Nej, jeg fik bare en. Hvor er den hen? En nøde. Hov. Oh. Jeg kom til at gå ind det der med. Eller, det fik jeg også. De har ikke noget, jeg skal skjold. Altså, hvad er det for noget, det her? Det er jo rigged, der kommer ind med. Han har sikkert også skjold. Bare et gæt. Han er cracked. Han havde skjold. Han er syg over med. Sindssyg, mand. Han har mere skjold. Selvfølgelig har han ikke skjold. Hvorfor han ikke har skjold? Hvad hedder han i en busk? Heller løg. Knocked. Cracked ain't knocked. Nej, kom. Åh, der er tre oppe i luften. Ja, det er så ikke så fedt. Der er ikke nogen match. Der er ikke nogen match. Det er det ikke. Han har fået skjold i mellemtiden. Ja, han har fået skjold igen. Kom så. Der er mange ting! Det er så svært at track dem, når de flyver rundt. Ikke skjold, men jeg fik også en god tag. Nice, jeg dør lige om lidt. Jeg skal huske, hvad den der er. Han er chokoyer. Han har en combat. Han er chokoyer igen. Han er væk. Ja, han er bare... Han er low, han død. Ej, præcis, hvis jeg lige havde dine levels, så var jeg i level 100. Det havde ikke været dumt. Pas på, ikke gør det frem. Nej, det lander selvfølgelig i vand, lever. Nok den ene. Så skal du tilbage til din mate. Wait, lige nu han? Nej. What? Mate. Jeg tror han... Men lige han bare? Hvad skete der? Ja, han er pænt meget af sig selv. Jeg skal lige have hans ting så. Nej, han. Blev han nok? Hans ting er i lu... What the fuck? Jeg tror han lige ved. Jamen, jeg fik killet på ham. Og hans ting, det droppede, og ja, det var mærkeligt. Det var meget mystisk, det der. Der er ingen crack. Det er virkelig low. Nej. Not good. En knocked. Nice. Du flopper til dig, hvis det er. Du har medkat. Eller nej, hvad? Jeg vil gerne have en flopper. Ind i hovedet. Isk i hovedet, det er godt. Han er ude i vandet i solen. Hej, kom her. Han går og tager noget kort, tror jeg. Nå. Der er det måske lige en maniac. Men han er det jo. Men det er fint nok. Da han sløb, så. Vi kan komme ind. Han laver det. Måske han prøver at skybase. Ja, det kan være. Der er det lige en kæmpe kant, men altså sådan er det jo. Gør det. Altså, der er jetpack, der redder sig selv, manden. Og der er også nogle andre, der skyvæser derovre. Vi kan jo egentlig ikke gøre så meget imod den. Nej. Altså, jo, vi kan bygge op, og så hvis de prøver at... sådan at... spleef på en eller anden måde. Altså, vi kan jo... Har du shockwaves? Så dem kan man jo redde sig selv med. Eller en grappler eller et eller andet. Jeg har en grappler, ja. Kun tre uses. Ja, så kan du så gemme dem. Ja. Der er nogle andre, der vejer op der også. Ja. Men det virker ikke til, at der er så mange helikopter. Men der er så tre skyvæses. Ja. Det er da fint, vi har den her lille halve ø. Ja. Yeah. Vi deler det med nogen over os, men... Ja.
Sådan det kommer til at blive svært der. Måske er det faktisk overhovedet ikke muligt. Jo. Parker de helikopterne op nu, eller hvad? Fire tilbage, og jeg noget siger mig, at i hvert fald nogle af dem, de er... De kommer ned! Kommer. At noget siger mig, at de nok har... Det kan godt være, jeg skal lige have færdig medkit her. Vi har... Kan vi heal off? Det er netop det, det tror jeg, vi er nødt til. Jeg har to medkits og to floppers. Jeg har kun to bandager, nemlig. Ja, men jeg tror, det er, hvis vi skal heal off, så er det kun en af os, der skal bruge al healingen for det. Ja. Hvis ikke split det, eller så virker det i hvert fald ikke. Okay, men fint. Så går jeg bare op i krig. Så kan du lave heal off. Okay. Nej! Hvad? Klarede han godt, det der. nej. Var han shockwavede ud? Ja, han shockwavede mig bare ud. Ah, det er selvfølgelig uheldigt. Det var da meget nemt gjort af ham, egentlig. Ja, det var ikke dumt. Det var ikke meget skade, jeg kunne gøre. Nej. Så må det være en heal off. Det er jeg ikke lige helt tilfreds med, men altså, hvis vi får den på den, så må det vel være det. Ja. Vi må se. Der er nogen, der dør deroppe. Jeg tror, du skal i gang nu, ja. Ah, jeg tror, du gjorde det for sent. Nej, det gør jeg ikke. Gør du ikke det? Overhovedet ikke. Nok nærmest for tidligt, faktisk. Det var... Vent! What?! Okay, jeg skal jo se, at jeg har brug for floppersne. Hvorfor sætter de sig derop? Hvad? Når de ikke har noget healing, hvorfor sætter de sig derop, så? Ja, det forstod jeg heller ikke. Altså, de har kun lavet den halve strategi, jo. Ja, de skal jo have healing med derop, for det kan man ikke gøre noget ved dem. Nej, hvor er det åndssvagt. Jeg troede, de bare havde styr på det. Ja, det troede jeg også. De havde impulses til at smide os ud af kanten og sådan. Jeg havde bare givet op, og så... Jeg havde nok brug en af floppersne. Det tager vi med. Det gør vi. GG, vi klarede den her challenge på kun rigtig mange forsøg. Nej, det blev ikke helt 57, men det blev nok en... Det blev ikke 57. 9-10 ja. Stykker, tror jeg. Ja, det var super. Hvorfor har de ikke noget healing med op i en helikopter? Altså, hvad laver de? Ej, det er dumt. Det er veldig stupid. Ja. Ej, det er det godt. Ej, det er godt.